Ja, velkommen til Deadline. I dag har isenkrammerkæden Kop & Kande fundet en Stargate, og det er, hvad man i daglig tale kalder en portal. Portalen gør som sådan ikke noget, men Stargate bliver ny sponsor for KommuneKemi, og aftalen løber til 2014. Og vi er taget til Fyn for at få nogle umiddelbare reaktioner på sponsoraftalen. De kommer her. Ah, Jotunheim! Hvilken ordning? Adorno! Ej, det er mig, der har lavet Excel. Internet! Hey, internet! Normalt avis. Dronningen flygter.